Hei og velkommen til denne video. Jeg kan ikke finne slik hos henne. Da har vi det. Oh my god. Ja, det er så skrevet ned. Ups. Jeg smadrer fjernbetjeningen. Ej, nu fandt vi slik på gulvet og rip det. I dag, så som sagt, skal vi smage på noget slik. Shit. Jeg skal smage på den her. Ja, jeg er ligeglad, Brede. Og den her. Og denne her. Frida, hun skal smage på den her. Den her. Denne her. Og denne her. Ja, nu er det. Det er pæresmag. Og den skal vi ikke give min mor. Nej, vi skal give min mor. Nej, okay. Ja, vi starter med at smage på den første. Hvad for en skal vi starte med? Vi starter med den gule. Åh, det er sådan. Vi starter med den gule. Er du klar? 3, 2, 1. Citron og ingefær. Enig. Okay. Vi går til anden. Den ligner lidt sådan en her orange. Okay. Skal jeg give? Aha, aha. 1, 2, 3, nu. Jeg har stadig den anden i munden. Åh, kom nu videre i det. Har du spist den? Okay. Rigtigt. Nu. Hvad? Kan du tage den her? Nu skal vi tage den sidste. Ja, det tror jeg det. Nu skal vi til at smage på den sidste. Det er den her. Nej, jeg har ikke smagt på den. Har du smagt på den grønne? Nej. Den knækker vi bare over. Det er sådan en hindbær til en lille anden. Er der ikke? Okay. Hvad må spise i grønne? Jeg ved ikke sige, hvad hun laver, men... Tjek dig den grønne! Mor! Vi må bare smage på den her, kaste os ud i det. Godt. Nej, vi skal først smage på den grønne. Okay, vi smager først på denne her. Spis den dog! Ja, ja. Okay, pære smag. Ja. Pære. Nu skal I lige se Sanders ansigtsudtryk, når han bliver skræmt. Nej, Frida, Frida, stop! Frida! Frida, lad være, jeg kan ikke. Du ved godt, jeg kan lide det. Jeg rammer dig ikke, Frida. Frida, du ved godt, jeg kan lide det der. Okay. Ja. Ja. Det er sådan, det ser ud, når jeg bliver for skræk. Nå, lad os spise den her. Hvor min? Åh, den ligger over fisken. Ting, et eller andet. Ja. Jeg skal spise den. Shit, jeg råder. 1, 2, jordbærhindbær? Ja. Jordbærhindbær, kirsebær. Nej, jeg tror bare lige kirsebær. Oh my god! Wait, stop nu med den der bold. Vi skal blive enige. Det er bare... Oh my god. Hej, jeg stopper. Det var... Jordbærhindbær, ikke? Ja, det var jordbærhindbær. Ja, Frida, hun har sat sig med computeren. Så jeg tror bare, vi skal sige tak for den her video. Husk at skrive ned i beskrivelsen nogle gode ting. Super, boom! Hvad vi skal lave i vores næste video. Frida. Ja, det er Frida. Ja. Det er vi gør ikke hans sekund. Tak fordi I så med. Og husk at smide et like og abonnere os. Det vil gøre os rigtig, rigtig glade. Hej. Shit.